mange af Baumgartners malerier er malet som forlæg til kobberstik. Og i starten af sin karriere, så lavede han en hel masse tegnede forlæg, men senere, og det vil sige efter 1750'erne, så gik han over til at lave malede forlæg som det her. Forklaringen på det kan være, at han er flyttet til Augsburg i 1733, men der gik faktisk en hel del år, før han kunne få optagelse i det lokale malerlag. Og først derefter havde han tilladelse til at praktisere sit oliemaleri. Tæt på kan man se, at billedet i virkeligheden er meget farvestrålende. Den røde farve, som vi kan se i puden her og i hårbåndet, sådan en helt lysende rød, er den, der hedder cinnober, og det er en kviksølvforbindelse. Og den kan i mange tilfælde gå hen og blive lidt grålig med tiden. Men her står den lige så lysende, som om den var malet i går. Malteknikken og malernes materialer har jo ændret sig på mange måder i de seneste flere hundrede år. Men de redskaber og hjælpemidler, som malerne brugte, er stort set de samme og har været det gennem hele historien. Og det kan vi blandt andet se i Geisbrechts maleri af hans egen ateliervæg.